Okay. Nu vil vi fortælle noget om ligefrem og omvendt ordstilling. Og vi starter med ligefrem ordstilling, og det er, når subjektet det står foran verbet, og det er egentlig sådan det mest almindelige, man bruger på engelsk. Og så har vi nogle eksempler på det her. Og det første, det er, after school he went straight home. Og her er he er subjektet, og went, det er verbet. Og ligesom jeg sagde før, så bruger man på engelsk ligefrem ordstilling, og det er så derfor, at he kommer før went. Og på dansk, så vil den så lyde sådan, at efter skole gik han direkte hjem. Og her vil gik, der vil det komme foran, eller her vil så verbet, det vil så komme foran, subjektet, fordi vi bruger på dansk omvendt ordstilling. Og så har vi et eksempel på, hvis hovedsætningen står foran bisætningen, og den lyder på, when she looked up, she saw her daughter. Og det er så egentlig samme, samme sæt, eller samme regel, man bruger med, at subjektet, det skal stå foran verbet, og på dansk, så vil den så lyde på, at da hun så op, eller da hun kiggede op, så hun sin datter. Og det er så fordi vi på dansk også bruger omvendt ordstilling, og vi så siger verbet før subjektet. Og så har vi noget om omvendt ordstilling, og i spørgende hovedsætninger, der bruger vi, der bruges der på engelsk omvendt ordstilling, og det vil så sige, at verbum plus subjekt plus hovedverbum. Og så har vi lige et eksempel. Did they catch the train? Og her er hjælpeverbummet, det er did, og subjektet er they, og hovedverbummet er catch. Og det er egentlig fordi hovedverbummet er sådan det vigtigste, ligesom at de spørger om de nåede toget. Og i vores andet eksempel, will they survive? Og her er hjælpeverbummet will, subjektet er they, og hovedverbummet er survive. Og det er egentlig af samme grund, fordi vi spørger, om de vil overleve. Og så har vi altså, hvis det spørgende pronomen er subjekt i sætningen, er oversætningen ligefrem. Altså for eksempel, who offered to help you? Og der er ofte do-omskrivning i forbindelse med spørgende sætninger. Altså man bruger do, altså det bruges sådan ved alle tal og i omtalen af personer i nutid, sådan på nær tredje persons ental. Så har vi did, det bruger man sådan for alle tal og personer i datid. Og does bruges om tredje person ental i nutid. Og vi har nogle eksempler her. Do they all go to school together? Og did you see the movie last night? Og does it like bananas? Og omvendt ordsætning, det sådan forekommer på engelsk ofte i sætninger, der indledes med et adverbialt led. For eksempel sådan, når, hvad kan man kalde det, verbet er let. Altså sådan, for eksempel en usammensat sådan form af be, come, go, live, live, rise og stand. Og når subjektet er sådan relativt tungt. Og der har man også nogle eksempler, altså here comes the bride, og there goes the world best goalkeeper. Og omvendt ordstilling bruges i sætninger, der indledes med et nægtende eller sådan indskrænkende adverbier. For eksempel not until og no, altså sådan sammensætninger med no, nor, little, few, only, hardly, never og not. For eksempel not a single mistake did he make, og little did I know how much this would cost me. Ja, og så omvendt ordstilling, det bruges også i betingelsessætninger, hvor konjunktionen den er udladt. Og det er så kun muligt, hvis at verbalet det indeholder et af hjælpeverberne had, should og were. Og der har vi så et eksempel på had we been told we should have helped her. Ja, og så har vi sådan de sådan generelle regler for, hvad man sådan skal være ops på, når der man bruger ligefrem og omvendt ordstilling. Og ved ligefrem ordstilling, der er det egentlig bare, at man skal huske, at subjektet altid står foran verbet. Og i omvendt ordstilling, der er det sådan, i spørgende hovedsætninger, der skal man bruge hjælpeverbum plus subjekt plus hovedverbum. Og omvendt ordstilling forekommer på engelsk ofte i sætninger, der indledes med et adverbielt led.
Og omvendt ordstillinger bruges i sætninger, der er intet eller med sådan et nægte eller indskrænkende adverbial.